Du holder fast? Ja, ja. Du bliver ved med... Hold dig lige op med det der. Er du i familie med Putin eller et eller andet, så du sådan skal bevise din manddom ved at klemme med hånden? Det er ganske normalt. Ja. Det er derfor, I sidder sådan her mange... Så er der inviteret gæster også. Yes. Har du fået gaver også? Ja, ja, lidt, ja. Jeg kan godt se. Ikke nær så mange, som der er gæster til. Nej. Nå. Men vi må ikke lige så godt sige, jeg synes ikke, det går helt så godt, som jeg har drømt om. Nej, for jeg synes selv, jeg stiller nogle gode spørgsmål, ikke også? Jeg synes, de svar, du kommer med, det er sådan lige på kanten til at være for lidt. Men jeg tror... Ja, hvorfor det? Ja, sådan lidt. Ja. Men jeg tror måske, når vi kommer lidt mere i gang, så begynder du at sige lidt mere. Det var ikke hyge. Nej. Det var en mand, hvor man drog dem til, eller... Ja, nej. Men jeg tror måske godt, det kunne gå galt senere hen, når du sådan fortæller dig om. Så tror jeg godt, du kan finde på at snakke i munden på mig. Og det kan jeg se på det ansigtsudtryk, det tror du også selv. Men det er faktisk ikke engang det værste, der kunne ske. For det værste, der kunne ske, det var hvis nu, at du begynder at skifte emne og snakke noget, som jeg slet ikke har lyst til. Du står overvejer, hvad det skal være, det kan jeg se på dig. Ja, og det kom ikke. Ja, se, der skete det allerede. Ved du hvad, det kan jeg lige så godt sige, jeg er ikke interesseret i, at du prøver på at tage styringen her. Så derfor så har jeg taget ting med, så vi måske kan undgå, at det sker her. Og det har jeg lige her i min taske her. Gucci. Det er muligt, siger du. Altså S-I-S-T-E-M-A. Gucci. Ja, det vil jeg. Jeg vil gerne vise dig, hvad jeg har i Gucci. Skal du ikke stille dig lige her foran mig med ryggen til alle gæsterne? Og så skal jeg lige høre dig, Viggo. Har du set sådan en her før? Så ved du måske heller ikke, at den kan gøre sådan her. Prøv at se. Nej, men det ved du så nu. Og du griner stadigvæk, og det er fordi, jeg ikke fortalte at den her, den skal du på. Ja. Så hvis du lige holder fast med let hånd sådan, og lige sætter lappen på der en gang, så skal jeg lige have den hængt op på dine ører en gang. Og det må jeg sige, Viggo. Du har nogle rigtig gode ører til at hænge ting op på. Her kan du være. Den klæder dig simpelthen bare rigtig, rigtig godt. Prøv at vende om til den her. Vi vil lige høre, inden vi sådan for alvor... Jeg har lige en serviceoplysning til dig først. Du virker som en høflig type, trods alt, som kigger på mig, når jeg snakker til dem. Det er allerbedst, hvis du bare holder øje med dine gæster. Er det en aftale? Ja! Det er godt. Så du er klar til at gå i gang? Ja! Se, jeg tror, det kommer fra at snakke om, det var dine gæster. Er det rigtigt? Ja! Jeg går ud fra, at det sådan er venner og familie og sådan noget. Er det korrekt? Ja! Se, jeg ved jo ikke, hvem der er hvem. Kunne du ikke lige prøve at pege på din familie en gang, så jeg ved, hvem det er? Det er de røvhuller, der sidder her. Hele banden. Ja. Ved du hvad, der er faktisk flere af dem, som har vist i dag, viser, som kommer. De har sendt sms'er til mig med ting, jeg skulle spørge om. Men inden vi kommer til det, har du nogen, som du kunne tænke dig at fortælle om først? Ja. Der er jo Karin. Hun sad derinde. Karin? Ja. Hun elsker mig. Er det rigtigt? Ja. Men det er jo dejligt. Elsker du også hende så? Nej. Ja, det går nok alligevel. Ja. Ja, så har jeg 3 børn. Ingen af dem er med Karin. Det var den ellers nok heller ikke kommet noget godt ud af. Til gengæld så har vi masser af fælles børnebørn. De er søde. Ja, de er også så små endnu. Det skal nok gå over. Jo, men nu var det jo dig, vi skulle høre om. Hvad får du tiden til at gå med? Er jeg pensionist? Det er jeg rigtig godt tilfreds med. Pensionist? Ja, men det er jeg ikke altid været. Inden jeg blev pensionist, der er jeg på efterløn.
Det var noget af en omvæltning. Det tog mig lige et kvarter. Så havde jeg vendt mig til det. Så bare vente til det nu? Ja, den dag selvom jeg har 14 dage bagefter. Den får jeg aldrig indhentet. Men inden da, hvad lavede du der så? Ja, der havde jeg øltepot. I Brande. Filmer du lidt det her video? Ja. Jeg er stadig øltepot. Det er hjemme i skuret. Ja, og det er så det, du har lavet? Nej, jeg har også været i dametøj. I dametøj? Ja. Og lagde jeg mig på brandtæs. Men lige nøjagtigt så kedeligt, som det lyder til. Ja. Men du har masser af fritid nu? Ja. Hvad laver du i din fritid så? Jeg nusser. Du nusser? Ja. Med Karin. Det kan jeg rigtig godt lide. Hvad med Karin så? Kan hun også godt lide det? Aner det ikke. Nej, det har jeg aldrig spurgt efter. Men hvis jeg er sød, så kysser hun mig. Med tungen. Er det rigtigt? Ja, det kan jeg ikke anbefale. Nej, så er jeg hellere til bowling. Her er jeg om torsdagen. I klub 200. Men jeg har lige været ude med en skade. En fingersprængning. Det gjorde op. Gjorde det det? Ja, det har jeg også sunget lange sange om. Ja, for jeg er i sangkor mandag. Sangkor? Ja, vi øver. Det er kedeligt. Jeg laver næsten ikke andet end at gabe. De andre, de tæller hvor mange gange jeg gaber. Hvor mange gange gaber du så? Men de kan slet ikke tælle til så mange. Nej. Så du er i sangkor? Ja, det er ikke alle, der er kommet med der. Nej, man skal arve en plads. Jeg er efter min svigerfar. Ja, når jeg engang dør, så får Michael min plads. Ja, så han kan godt begynde at øve sig. Om onsdagen, der skyder jeg med salonrifle. Jeg skyder tit, men jeg rammer sjældent. Det er ikke min skyld. Det er det ikke? Nej, det er brillerne. Jeg tror, de skal justeres. Så du kan ikke rigtig se med dem, når du skyder, eller? Nej, ja, jeg bliver fuglekongen alligevel. Det er mere held end forstand. Ja. Så det lyder som, du har travlt? Ja, men uanset hvilken dag det er, så starter jeg med motion. Gymnastik. Det er hårdt. Gymnastik? Ja, altså hjernegymnastik. Jeg løser lige en kryds og tværs. Er de svære? Jo svære er jo bedre. Så du får dem løst? Ja, jeg får i hvert fald fyldt bogstaver i alle kasserne. Ja, inden jeg har set mig om, så er det fredag. Det er ikke en god dag. Det er det ikke? Nej, der skal støvsuges. Det er ikke engang det værste. Der skal også købes ind og vaskes tøj. Det er også mig. Det er ikke fordi jeg nyder det. Men jeg er nødt til det. Nødt til? Ja, det er noget Karin, hun har aftalt. Så det er det, du laver derhjemme? Nej, jeg laver også mad nogle gange. Det er jeg nødt til. Så vil have noget godt at spise. Kajs mad er ikke noget at skrive hjemme. Min specialitet, det er tarteletter. Høns i asparges eller? Nej, kanin. Jeg har haft mange kaniner. Dem kunne børnene godt lide.
Jeg synes, de var søde. Jeg kunne også godt lide dem. Men de var bedst i tarteletter. Så når børnene de var hjemme, så fik de kanin. Det vidste de ingenting om. Det ved de så nu. Kanin, det er sundt og nærende. Og se på Michael. Så du passer ikke kaniner mere så? Nej, jeg passer haven i stedet for. Og drivhuset. Og så kløver jeg træ. Jeg er uofficiel jysk mester i at kløve træ. Først så kløver jeg. Og så sorterer jeg. I 16 forskellige bunker. Der er natpind og optændingspind. Og pindepind. Det var mange pinde. Ja, nogle gange så får jeg også selv en lille pind i øret. Det kan jeg rigtig godt lide. Hvornår må det være så? Det er, når jeg er til frokost. Med øl og snaps. Så går jeg til den. Så synger jeg lige en lille snapsevise. Så kan man altid høre, når jeg har fået snaps. Ikke altid jeg får snaps. Nogle gange så nøjes jeg med øl. Det var dengang jeg var borgmester i Brande. Har du været borgmester i Brande? Nej, det er tæt på. Ja, for borgmesteren han kom altid og spurgte mig, hvad jeg skulle gøre. Ja, han gjorde som der blev sagt. Ellers så fik han ingen øl. Og det var faktisk mig, der styrede Brande. Nu styrer jeg ingenting. Det er Karin, der bestemmer det hjemme. Så du bestemmer slet ingenting mere? Jo, en lille smule. Jeg sidder i bestyrelsen. I de blå retter. Østjylland. Ja. Det er fordi, jeg har været på Kypern og holdt fred. Jeg har lige været dernede igen. Sammen med Karin. Og ikke nær så fredeligt den her gang. Så har jeg også bestyrelsen i sangkordet. Sådan en sommerudflugt, den planlægger ikke sig selv. Det skal jeg gøre. Lige bortset fra det, så tager jeg det helt roligt. Meget roligt, eller? Ja, der skal en del til, før jeg kommer op i det røde felt. Det er fordi, at jeg bruger en taktik. Taktik? Ja, det har jeg lært mig gennem årene. Og hvad hørte du noget på? Jeg lader tingene gå ind af det ene øre. Og ud af det andet. Jeg registrerer det slet ikke undervejs. Er det rigtigt? Ja. Det har jeg også sagt til alle, der gider at høre på det. Har du det? Ja. Jeg har også sagt til nogen, der ikke gider at høre på det. Så du har fortalt det til alle, stort set? Ja. Undtagen vores naboer derhjemme. Det må du ikke sagt til. Nej, dem snakker vi ikke med. Hvorfor ikke det? Nej, de vil ikke snakke med os. Hvorfor ikke det? Nej, det er fordi, at de er misundelige for os. Misundelig? Ja. Det er fordi, vi har noget, de ikke har. Hvad er det? Det er flinke naboer. Det kan jeg godt sige. Det er uheldigt. Ja, jamen, det flytter ikke. Nej, det kan de ikke gøre. Nå, men Viggo, jeg tror måske også hellere, du må til at stoppe nu, inden at du kommer til at sige noget, du fortryder senere, ikke? Det er alt for sent til det. Jeg har fortrudt for længe siden. Jamen, nu du alligevel har fortrudt, har du flere hemmeligheder, lige så godt køre her til sidst, så. Ja. Sådan en rigtig god en.
Ja, nu står jeg jo helt nervøs. Men ved du hvad, det skal du ikke blive, fordi jeg har ikke mere at spørge om. Vi er simpelthen færdige nu. Hey, hov. Jeg er ikke helt færdig endnu. Nu er jeg slet ikke med. Hvad mangler det? Jamen, jeg har ikke lavet mit dansenummer endnu. Så du laver et dansenummer for os? Ja. Jeg ved hvad, jeg skal videre og... Ja, jeg insisterer. Så du vil lave dansenummer simpelthen? Nej, det er ikke fordi jeg vil. Det skal bare ud af kroppen. Var det ikke bedre, hvis du ventede til at gå? Så måske var der nogen, der kunne tænde for noget musik også, eller et eller andet. Så kan jeg lige nå at få en kæppe i øret også. Det er godt. Så vil jeg gerne tak for hjælp. Det gør ikke være så ondt her sidste gang. Det var faktisk alt, jeg havde at byde på, så jeg håber, at I har haft det sjovt, og jeg håber også, at du kommer over det, og du bliver tør også, inden dagen den er oppe. Det gav varmen, jeg blev også helt varm, bare at stå og sidde der. Det var indeni. Det er varmt, ja. Kan I have det rigtig godt? Tak for det. Jeg får det tilbage. Kæft, det var sjov, mand.